Men du, Philip, du vandt jo Pro Superbike. Hvordan skulle det være for dig at komme ud og køre med SMC Sport og lære SMC's medlemmer at køre lidt fortere? Det har været en veldig rolig opgift, faktisk. Det var kul at få være med. Det handler jo hele tiden egentlig om en resa, fra første stund og se udviklingen. Det tror jeg skulle være veldig interessant. Få lære bromsteknik, kurvteknik, lidt hvad man kan tænke på, hvor man skal røre sig på hojen og hvad man skal tænke på helt enkelt. Og lidt tændingsinstinkt også. Självklart. Men du, då bjusser vi med dig nogle dage her til sommer med SMC Sport. Hemskt. Jättebra. Kul! Ja, tak.